check. Det lyder rigtig godt. Ej, det er vildt, det der. Det kunne have flyttet hele bilen af, det her jo. Altså. Hold nu kæft. Brian, hvis vi havde stået med det her, hvis det havde brændt også, så var bilen brændt af. Det var den. Kom lige den gamle knipkasse igen. Yo guys. Jo. Og hvordan skal vi starte videoen ud her, Kasper? Vi er i gang med det her projekt her med Eclipsen. Og det er faktisk blevet taget super godt imod. Som I virkelig godt imod. Og det er ikke gået helt som planlagt. Vi kørte jo Eclipsen over til Tistrup Auto Service over til Søren, for at de lige skulle lave noget rust i den. Fordi vi fandt en skjult skade i bilen. Så den skulle over og lave rust. Søren han skrev til mig, at et billede af bilen. Og så skrev han, Brian, der har været ild i bilen. Det er så dumt. Det er helt sindssygt. Altså, det er virkelig vanvittigt. Der har altså været ild i Eclipsen. Så vi er altså på vej over til Søren nu for at se skaden på Eclipsen. Og finde ud af, hvad det egentlig 100% er, hvad der er sket. Fordi at de har simpelthen været nødt til at skære hele bagskærmen op med en vinkelsliver for at komme ind og slukke ind. I ren panik, så har de bare sat en vinkelsliver i, så de bare blæst den der sideskærm jeg op. Jeg tror rent faktisk, det har været nødvendigt, at de har skåret sideskærmen op. Nå ja, men altså ren panik for at komme der ind, ja, så de bare flået tiden i stykker på den. Fuldstændig. Fordi det simpelthen har været ved at brænde hele bilen ned, og det kunne også have taget værksted med derovre jo. Så vi er altså på vej over til Søren nu for at se Eclipsen, der altså har været ild i. Og derefter, så skal vi lige ud og finde en forskærm til BMW'en også. Jeg vil lige reklamere for mig selv, for hvis ikke du har BF merchandise nu, så skynd dig på min webshop bf-lifestyle.shop, og så lige gå ind og shop noget merchandise. Det er altså de her super fede hoodies, vi har t-shirts, vi har popsockets, vi har mundbind. Vi har det hele. En masse fede ting. Så hop ind, støt kanalen her, og så join BF-familien og bær det her super fede merch. Soundcheck! Det lyder faktisk meget godt. Det lyder rigtig godt. Så Kasper, så skal vi over og kigge på dyret. Den holder altså lige herovre. Ej. Wow. Den er bare blevet kottet op, mand. Den er bare blevet sprættet i stykker. Kan man få det her op? Det tror jeg, kan man ikke? Nej, det jeg tror det her. Nej, det kan jeg ikke få op. Sindssygt. Der er altså bare lige blevet hugget en vinkelsliver i, og så for at skære op. Prøv lige at se, hvordan det har brændt. Prøv lige at se her, Kasper, hele vejen herop. Og her. Ja, det er med at være varm. Det er godt, den skal om, den armlokeres, hva'? Ja, for fanden, mand. Det er jo sindssygt. Hold kæft, mand. Der er noget herinde. Og den har også været lidt varm derovre. Ja, ja. Beklædningen derovre. Åh, det er smeltet. Hold da kæft, mand. Den har været varm. Ej, det er sygt, mand. Men prøv lidt af hvert person på 6 biler. Ja, ja. Det er sjovt nok. Fedt. Sindssygt. Ej, det er vildt, det der. Men for helvede, det må da også være ubehageligt bare at stå og stå og se, da man kan bare se, at det begynder at boble, det her. Ja. Slipper, så står der bare flammer i bilen. Sindssygt. Er der noget at se der? Lugter lidt brændt indeni. Sådan det. Ja, det er godt. Ja, det er godt den faktisk. Det kunne have futtet hele bilen af, det her jo. Altså. Hold nu kæft. Hvis vi havde stået med det her, hvis det havde brændt også, så var bilen brændt af. Det var den. 100. Fordi, altså det. Den var væk så. Vi har slet ikke tænkt hurtigt nok til at skære det her op. Nej, altså, det var hele bilen havde været brændt så. Det ja. Er den sgu. Skal vi ikke lige hente Søren og høre, hvad fanden der egentlig er sket? Jo. Fanden har grunden lige været til, at der er altså gået ild i Eclipsen? Den propper også noget ind i en bil. Jeg tror, det må næsten være... Det er sådan en gammel skumgummi med madras eller sådan noget. Ja, det er så. Det må være noget for noget støjdæmpning eller... Jamen, kan de gøre det? Kan de hjælpe på det? Ja, det kan det altså. En skumgummi med madras. Det må jo, det tager jo noget vejstøj.
Så det er det var helt op omkring hjulkassen der oppe i. Så det er simpelthen i det, så er I begyndt at svejse, og ja, så er det gået ild i det der. Vi svejste jo ned fra neden, og der kan man ikke lige umiddelbart, der var der ikke noget dernede. Mm. Men simpelthen gnister længere op i, der røg op længere op i bagskærmen. Så har du fået fat i det der. Så har simpelthen fået fat i det. Så. De har fået sig et chok, så? Jeg garanterer. Så hele det her stykke herinde, det har simpelthen været fyldt op med. Det er simpelthen herfra, og så har det været fyldt helt op. Og så der var simpelthen i hele skærmen? Ja. Ja, okay. Jeg kan da også se, der er noget her. Ikke? Ja, det er det. Nej, det er måske noget. Jo, jeg tror, det er også inde i stolpen derinde ved sikkerhedsselen. Det kunne faktisk forhindre retskald. Ja, det kunne. Og det er der ham, der stod og svejste i den. Han står med den op på liften. Han kan ikke selv se, at det begynder at... Det ryger jo ud herindefra. Udfører baglygt derinde. Der kommer røg ud, og på et tidspunkt var der flammer ud. Ja. Nej! Ja, bare... Det er sgu ikke lige den slags flammer, hvis det her den laver, vel? Nej, det er heldigvis et andet sted. Ja, heldigvis har en af mine mekanikere, han er brandmand. Så... Ja, han vidste lige, hvordan han skulle. Ja, det var bare kold og kontant, det var for noget at gøre. Det er eddermame heldigt. Nå, men det har så lige gjort, at processen med eklipsen, den lige er blevet udskudt lige lidt. Ja, lige en par dage måske. Ja. Nå, ja, men i det mindste, så er det i hvert fald heldigt, at eklipsen den altså stadig er, så det bliver altså stadig en, det bliver stadig til et mega fedt projekt, men ja, der har lige været lidt bums på vejen lige. Jeg tror, hvis den har været hjemme ved os, og det har været os, der har svejst der, så har den været brændt af. Det var den. Så havde vi ikke haft eklipsen. Vi havde ikke kunne reagere så hurtigt. Nej, det havde vi ikke. Den havde ikke siddet her så. Ja, det æder med heldigt. Vi var næsten færdige. Nå! Det var jo, og der er mange lige at svejse lige lidt rundt. Nå, det kan jeg det er svejst. Ja. Og var der mere i den sådan? Altså udover det? Ja, lille frimærke om i den anden side. Okay, men det har ikke været så slemt så? Nej, og der tror jeg nok, vi lige piller det der ud over den anden bagskærm. Ja, det tror jeg, det er en god idé. Fedt. Nå. Yes, jamen der skal i hvert fald fremskridt, og ja, noget andet med den også, men ja. Der holder en af dine drømmebiler, Kasper. Det er RS Acer Porsche, er det ikke det, du plejer at være? Det er en fed bil. Altså, jeg vil indrømme, hvis jeg er måske gået derhen af, hvor jeg godt kunne se mig selv i sådan en RS6'er her, når jeg skal have familie. En sindssyg bil. Prøv lige se. Det er en sindssyg bil. Ja, det er jo helt sindssygt. Jeg har altså ikke en lille hånd. Nej, den er kæmpe, også bare kaliberne. Det her, det bliver fedt. Yes. Vi er altså lige kommet ud til Lars, som har fået et nyt værksted. Lars, han er ham, jeg lånte Audi A8'eren af for sidste sommer. Og Lars, han har altså nogle super fede biler. Han har også haft bilen op ved Tistrup Autosurf, den her pickup truck, som vi også har haft med i nogle af videoerne. Den er sindssygt blad. Og han har altså han har fået en ny man cave, som han er i gang med at lave. Han er ikke helt færdig nu, men det jeg har set, at han har sendt snaps af og sådan noget, det ser fuldstændig sindssygt ud. Så skal vi ikke lige gå ind og se hvad der gør sig herinde. Det ser sindssygt ud. Hvor kæft, det ser fedt ud. Det er sindssygt. Ej, og så er der bare lige lifter sådan noget herinde. Kasper, vi skal have lavet sådan en der. Den er eddermame fed. Så når man streamer og sådan noget. Det kunne være rigtig mega fed. Ja. På et eller andet tidspunkt, så skal jeg have sådan noget der. Så når jeg streamer og sådan noget. Det tror jeg virkelig, folk ville synes var fedt. Det er fandme bladret det her. Ja, det er sgu blevet lækkert sted. Det bliver det lige, når sidst vi lige kommer på plads, ikke? Overvej lige den dag, hvor vi kan have sådan noget, Kasper. Jeg kan holde ret fed drengefester herude. Jamen det er jo det, altså der er jo showroom, og der er bar, og der er værksted inde ved siden af med lift og det hele. Altså. Ja. Jeg så godt, du sendte snaps af den. Ja. Det ser sindssygt ud. Jeg fandt mig glad. Og så har du fået... Jamen, så har jeg lige fået malet lidt ind her, ja. Det ser sindssygt ud. Ja. Det er fandme blært. Det er lidt med en man cave. Er den ny eller hvad? Nej, den er absolut tid fra. Nå, jeg synes bare ikke, jeg har set den. Hold kæft, mand. Kører 72.000. 72.000? Ja. Og der var lidt... Du kører din. Ej, det er altså også en fed farve. 50, tror jeg. Var der ikke noget med, at den var lidt speciel, fordi den havde kulfiber og underlæb hernede? Jo, det har den både på... Og så på hæksbøjlen også. På hæksbøjlen har den sådan en lille en herom også. Ja, lige præcis. Sådan en lille anden røv. Ja. Den lige i kulfiber. Ja, og så har den kulfiber og indsugning også. Den er bare mange penge værd, sådan en her. Kom. Det er vildt så langt. Altså, motoren ligger nede. Ja,
Den ligger bare helt nede. Men nu den der, den er lavet med nogle andre stempler og plejesting og, ja, og sådan noget, så den er ikke lavet, så jeg svært kan smide en kompressor på den, som den er nu. Mm. Så skal jeg til at lave det eneste af motoren om igen. Men er det ikke fint nok, det der? Jo, den har 430 heste. Så det er vel rigeligt til... Det er super, ja. Det er jo helt vanvittigt. Var det ikke fedt? Oh, det skulle... Og så er du værksted herinde? Jamen så skal jeg have gulvfirmaet herude, ja. Og så har jeg lager derinde. Hold kæft, hva' Kasper. Kunne det ikke være fucking sjovt at ligge og tæske rundt i sådan en? Jeg vil gerne prøve sådan en her. Ja, det vil jeg eddermame også. Jeg tror, det er ligesom at køre i en go-kart på steroider. Lige ud og krudt sådan en af på Padborg Park. Hold kæft, det kunne være sjovt, mand. Overvej lige, Kasper. BF Lifestyle, ikke? Hvis vi kan blive ved med at vokse og vækst og vækst, ikke? At vi kan købe sådan et værksted her. Med to, ja, med to lifte, ligesom her. Og så gå og lave biler hver dag, lave projekter, og så kan vi have et projekt der og et projekt der, og så bare gå i gang. Det må, altså det er jo det, vi har gået og drømt om. Det er det, vi går og drømmer om. Du har eddermame med mange sjove ting, Lars. Jamen, det har jeg. Man har samlet det i mange år, jo. Ja, det er eddermame med fedt. Jeg synes, eddermame, det er fedt. Fuck, den lyder vanvittigt. Det er musik. Det hedder med musik. Hvad havde den før? Den har fået næsten dobbelt så mange heste, ikke? Jo. Det er jo sindssygt. Det er jo det, jeg sagde. Det er sgu egentlig lidt sjovt. Ja. Men man kan faktisk godt se den, når du siger, at det ligner bagsædet fra en anden bil. Ikke? Så vejgårdsdriverne har kørt med i instrumentbordet og også kørt med op igennem taget og kørt ned ad bagvæggen om bag ved stolen. Ja, okay, så det er bare ført hele vejen igennem bilen. Hold nu kæft, hva'? Det er sablen, drengerøv. Det er kraftedeme sindssygt. Jeg tror ikke lige, jeg kan komme over det, jeg så derinde, Kasper, men hvis vi en eller anden dag får penge til det, så skal vi lave sådan noget her. Ja, det er i hvert fald noget af den stil der, det er ret fedt. Ja, og så bare stå og lave biler, altså projekter, hver eneste dag til kanalen i så et værksted der. Det kunne jeg med ham være sindssygt. Det må være et mål. Det er målet. Så, Kasper. Yes. Så er vi ude og kigge på nye fælde. Jeg har altså gået i noget tid, jeg har faktisk lige siden jeg købte bilen, faktisk også inden jeg købte bilen, Lamborghinien, der har jeg været 100% besluttet på, at jeg skulle have nogle andre fælge på den. Så det vil jeg også lige ud og kigge på. De fede dem, der sidder på, men det giver lige det ekstra. Ja, det gør det altså. Og I kan lige få et billede på skærmen her af, hvordan jeg sådan nogenlunde vil have Lamborghinien, den ser ud, når at den er færdig. I kan se, der er nogle andre fælge på, sorte fælge, og bilen er altså også sænket. Så jeg synes, det giver et helt andet udtryk på bilen. Det eneste forskel der lige er, det er, at der skal semislicks på de her nye fælge. Det bliver vi sgu nødt til. Det ser så fedt ud. Ja, det gør noget helt specielt. Ja, vi kan også lige få et billede op på skærmen her af, hvordan det egentlig ser ud, når der er semislæks på sådan en Lamborghini her, fordi det ser sgu bare fedt ud. De fælge, jeg har kigget på, det er altså Ferrata-fælge. Og det er altså, hvad var det dem her? Det var FR4. FR4'en der, ja. De er mega fede. Og det er altså sådan nogle, jeg har kigget på, man kan altså se, der er jo altså noget concave over dem. Det synes jeg er ret bladret. Jeg kunne faktisk godt lide, fordi jeg synes jo, det skal være nogle andre end dem der. Du synes, det skal være nogle andre. Jeg har også kigget på dem her. Men det skal så lige siges, jeg er ikke vild med den farve her, det er for flashy. Men de er super fede, når de altså bare er sorte. Fælgen, ikke farven. Fælgen. Det er fælgen, ikke farven. Og dem her er mega fede, når de altså bare helt sorte. Jeg kan lige vise et billede her på skærmen af, hvordan de ser ud, når de bare er sorte. Og der kan man altså se, det er jo en helt anden fæld. Men der er altså også noget concave over dem her, og de er også super, super fede. Men jeg vil sige, at når jeg står herude og ser fælgen i virkeligheden, så er jeg nok mest til den her. Lige indtil videre i hvert fald. Jeg synes bare, der er alt for meget Boston-stil over den der. Ja, det siger du jo. Den ligner bare en vossenfald, hvis du, altså lige bortset fra det her. Altså jeg er vild med den. Jeg synes dem her nede. Og det er jo, jeg vil nok give det ret i, jeg synes også dem her, dem de er voldfede. De er sindssygt fede. Sindssygt fede. Og så skal vi altså bare forestille os, at den er sort i stedet for. Jeg kunne godt forestille mig, altså Lamborghinien med de her fælde her, og så bare i sort, kunne være fedt. Jeg synes faktisk, de er fede, den farve her. Ja, det er også mega fed. Det ser pisse fedt ud, det her. Den er super, super fed. Det er sgu en fed fælde. Kunne det ikke være sjovt at prøve at høre dem i kommentarerne om, hvilken de synes, det skal være? Men du kunne vel ikke godt lide. Ikke fordi det er det skal blive, vel? Man bare høre. Ja, ja. Helt sikkert. Vi kan, ja. Jamen, I smid en kommentar, hvis det er... Jeg synes, det skal være CM2 i hvert fald. Okay. Så vi har indtil videre CM2, den her. Så er der sgu udrykning noget. Og så har vi FR2'eren her, og så har vi FR4'eren her, og det er lige dem, jeg har kigget på indtil videre. Det er sgu fede fælder, men jeg tror helt ærligt, ud fra dem, vi kigger på lige nu, så tror jeg hellere til den her,
Eller den der. CM2 eller FR4? CM2 eller FR4? Ja, lige præcis. Jeg tror, det er dem, jeg sådan hælder mest til, sådan, når jeg lige står ude og kigger på dem personligt. Jeg tror faktisk, de fleste, ikke bare fordi det er dig, der har valgt den der, men jeg tror faktisk, de fleste, de vælger den der. Det får vi se. Det bliver spændende at se. Nå, skal vi lige rundt og se, om der er nogle andre fælger, som måske kunne være attraktive også? Fordi jeg har jo egentlig kun kigget på de her Ferrari-fælger, fordi at jeg kan huske, at vi stod herude en gang, hvor jeg sagde til mig selv, hvis jeg fik den her Lambo, så ville jeg have Ferrari-fælger på. Men det kan jo også være, at der er nogle andre henne, som faktisk kunne passe bedre til. Lad os lige prøve at tjekke det ud. Kasper, der er også de her fælger her. De er altså også ret fede. Det er en Concavo. Den her, ikke? Den kunne være sindssygt på Lamborghini, tror jeg. Den minder altså også vildt meget om Ferrari. Ja, den minder om Ferrari, men den her, ikke? Den minder faktisk rigtig meget om det billede, jeg lige viste på af Lamborghini. Jeg elsker den måde, de her E'er, de lader på, fordi det er sådan lidt, jeg ved ikke, hvad jeg skal forklare, det er sådan lidt ligesom sådan Transformer, sådan futuristisk på en eller anden måde. Det ser fucking fedt ud. Ja. Sådan moderne. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Nej, men jeg tror, jeg er med på, hvad du mener. Jeg elsker bare grund at kigge på fælde. Altså, jeg synes, det er så fedt grund at kigge på fælde. Bare have en ny fælde på en gang i måneden. Det kunne være. Skift 12 gange om året. Det kunne være fedt. Jeg siger sådan noget der, det synes jeg også, det kan et eller andet. Ja. Jeg synes, det er sådan noget, man kører med, hvis man har en VW Passat. Det er det også. Jeg tror, det er derfor, det er overhovedet ikke mig. Fordi det er bare overhovedet ikke min stil, det her. Overhovedet. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg vil have eje en bil, hvor at jeg vil tage ud og kigge på sådan en fælde her. Men det samme er vores smag. Jamen det er det. Jeg skulle lige så sige det. Det er selvfølgelig det er godt, man, at der er ikke noget der er forkert. Der er ikke noget der er forkert, fordi man har jo hver sin smag jo, men det er bare overhovedet ikke mig. Det er ved at blive ret sent. Kasper, han er altså taget hjem. Vi sad lige og streamede lidt, da vi kom hjem ud fra Vardag. Og så sad vi der streamede lidt, og så er Kasper altså gået hjem nu. Jeg er lige ved at handle og handle ind til noget aftensmad, så nu står jeg altså bare helt alene. Afslappet, sådan, altså der er virkelig ro herhjemme, og det nyder jeg virkelig. Det her med, når man har været i gang en hel dag, og så man kommer hen mod aften, hvor gardinerne skal rulles for. Man skal til at lave noget aftensmad, og man bare, ja, der er bare sådan helt stille og roligt. Det er altså virkelig, virkelig super lækkert. Det eneste, der er lidt larm fra, det er Cody indimellem, og der er ingen, fordi han larmer særlig meget, fordi han... Ja. Wow, Cody. Vel? Nej, du larmer ikke, vel? Jeg ligger faktisk bare og slapper af og sover det meste af tiden. For at være helt ærlig. Men jeg er altså ved at lave en aftensmad, lidt kylling og sådan lidt, så det er det min aften, den går ud på, eller den står på nu. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre jer, om I synes, at jeg skulle lave en fuld house-tour af mit hus. Fordi at der er rigtig mange, der sådan, hvad jeg fornemmer i hvert fald, når jeg møder folk, men også på videoer egentlig med mig sådan noget, så er det sådan, du ved, hvordan ser huset egentlig ud? Altså, hvad er der, altså, hvor... Ja, hvor stor er huset og bla bla bla. Altså der er mange spørgsmål til det. Huset det er 205 kvadratmeter. Jeg bor her helt selv, sammen med Cody selvfølgelig. Så jeg har masser af plads til bare mig og min hund Cody. Og ja, altså jeg er super super glad for huset. Jeg synes at det er mega stilet, og ja, jeg har jo selv designet huset. Så jeg er super glad for det. Ikke godt, Cody? Ja, vi er super glade for at bo her, ikke godt? Det er vi. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre jer ad, om vi skal lave en video, hvor vi simpelthen bare laver en house-tour. Altså en fuld video, bare med house-tour kun. Hvor vi går lidt mere i dybden omkring, hvad der skal ske med huset. Hvad jeg har planer og... Ja, sådan generelt bare en fuld house-tour. Så blev jeg altså færdig med at spise aftensmad, og det næste projekt, jeg har i dag, det er altså, at jeg vil ud og streame noget mere. Jeg streamer altså inde på Twitch, til dem, jeg ikke lige ved det. Vi streamer altså herude i garagen iblandt bilerne her, det er super. Super fedt. Jeg har købt sådan noget streamlights, eller streamlys, skal vi lige snakke dansk. Streamlys her, og jeg har altså ikke lige fået det sat op. Det er meningen, det her LED-strip her, den altså skal byttes ud med den her op. Fordi at det LED-strip, der er hernede, det er Philips Hue, så det vil sige, at jeg kan styre det via mit Google. Og så har vi sådan nogle spotlights her, som altså står lyset op på Lamborghinien, og jeg kan skifte farve til lige hvilken som helst farve, som jeg vil have. Så det er ret cool. Og så er det jo altså her, at jeg sidder og streamer ind på Twitch. Og hvis ikke I følger mig ind på Twitch, så vil jeg anbefale, at I lige går ind og følger mig derinde, fordi vi har altså nogle super fede livestreams. Det er ret fedt, når vi sidder og streamer, at Lamboen her, den rent faktisk lige står med lys her i baggrunden. Så, jo. Sådan der. Ej, den er bare lækker inde i den bil her. Sådan. Så er Lamboen klar til stream. Ja, prøv lige at tjekke her, guys. Det er da for vanvittigt. Det ser da mega fedt ud. Så når vi sidder og streamer her, så kan man altså se bilerne i baggrunden, og det ser altså super, super fedt ud. Så blev vi altså færdige med stream fra, eller for i aften, nat, dag. Klokken den er 03:35, og jeg er altså lige blevet færdig med at stream. Det har været en sindssyg stream, vi har streamet. Jeg ved ikke engang, hvor mange timer, men det har været
fuldstændig altså vanvittigt mange timer, vi har streamet, men det har været mega hyggeligt. Og jeg slutter altid en stream af med at raid en anden streamer. Og jeg har også lige rated ham her. Og det betyder, det er altså, at alle de serier, jeg har på min stream, dem giver jeg videre over til hans stream. Og det er blevet sådan en fast ting, jeg gør, at jeg raider, altså jeg fyrer alle mine viewers, alle mine seere fra min stream over på en, når jeg lukker min stream, som ikke sidder med særlig mange, som ikke sidder med så mange viewers. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal sige det på dansk, det er så mærkeligt. Nå, men som ikke sidder med så mange viewers, og den her reaktion, man altid får fra folk, det er simpelthen så mega fedt. Vi er altså færdige med streamen, og jeg er virkelig, virkelig træt. Vi skal lige have slukket noget lys herude. Så jeg skal lige have slukket computeren af, og så skal jeg altså bare ind i sengen. Så har jeg altså fundet vej ind i soveværelset, og nu er jeg altså til at sove. Eller det vil sige, jeg vil lige lægge mig ind og se noget serie. Jeg er blevet helt vild med den her serie, det hedder Lucifer. Og det slutter jeg stort set alle mine aftener af med, lige at sidde og se et par afsnit. Det synes jeg er super, super hyggeligt. Jeg vil sgu hoppe i seng, se lidt serie, og så bare nyde og falde i søvn. Jeg vil også lige have lov til at takke alle, som støtter mig i min drøm. Altså det her med, at jeg kan lave content til jer, og simpelthen bare, jamen, altså, få de her fede oplevelser med YouTube og sådan noget. Altså det, jeg synes, det er så vildt at se, hvor kanalen den simpelthen er båret sig hen her det sidste års tid. Det er helt vildt. Og jeg er så spændt på at se, hvor vi ender hen. Så tusind tak, fordi jeg kan få lov til at udleve min ultimative drengedrøm, og jeg kan få lov til at dele mit liv sammen med jer. Jeg synes, det er så fedt. Der er ikke mere at sige andet end, at vi ses til meget mere i fremtiden. Lugter den lidt? Brænd den lige. Hvad er det? Lige ud og krudt sådan en af på Padborg Parkhold. Det kunne være sjovt, mand. Jeg kunne godt forestille mig. Altså Lamborghini med de her fælde her, og så bare i sort. CM2 eller FR4? Ja, lige præcis. Jeg tror, det er dem, jeg sådan hælder mest til. Altså.